Er det nogen bestemt, du har haft kigget på? Altså, det, jeg har været med sådan noget index, der hedder index, jamen, det er, fordi det er så... Præcis. Jeg tror, årsagen til, at vi ser rigtig stor interesse i vores Spar Invest indeksafdelinger, er kendskabet til indeksinvestering. Folk har fået øjnene op for, at det er enkelt og nemt og simpelt at investere i Spar Invest Index. Vi ser i USA ca. 30% er investeret i indeksinvesteringer eller passivt forvaltet investering i USA. Og set inden for de sidste 10 år, jamen, så er den eksponering fordoblet. I herhjemme, jamen, der er det lidt i mindre grad, altså det vil sige ca. 6-8% er forvaltet i danske indeksforeninger. Årsagen til at det her, jamen, det er folks kendskab til indeksinvestering, og folk er blevet mere omkostningsbevidste, når de investerer. Det er måske også en erkendelse af, at det kan være rigtig svært at slå markedet. Vi tror på, at udviklingen i passivt forvaltede investeringsforeninger vil stige markant, også gående fremad. Vi ser måske, at skattereglerne bliver mere gunstige på ETF'er. Det tror jeg, det hilser vi velkommen. Jeg tror egentlig på, at det vil sætte mere lys på det attraktive ved indeksinvestering. Vi ser også, at der er rigtig mange, der ser, at det er nemt, enkelt og bekymringsfrit at investere. Danske aktier, jamen der har vi vores C25-afdeling, hvor vi følger de 25 største selskaber i Danmark. Det er jo en nem måde at få en eksponering med danske aktier. Og så slipper man på at skulle udvælge, om det skal være Novo, Carlsberg eller Vestas, man skal købe. Der får man hele markedet, og du er sikret et afkast, der ligger på niveau med markedet. Forskellen mellem en dansk indeksforening og en ETF, jamen det er som udgangspunkt, at ETF'en den er noteret i udlandet. Og det er noteret som en aktie. Og når man handler udenlandske aktier, jamen så er der typisk udenlandske depotomkostninger, som er væsentligt højere end danske depotomkostninger. Der er meget højere handelsgebyr, når man handler udenlandske aktier, end når man handler danske aktier. Og der er også de her ETF'er, de bliver noteret enten i euro og dollar, så der ligger nogle valutatransaktionsomkostninger. Så der ligger en masse, kan man sige, lidt mere usynlige omkostninger forbundet med ETF'erne, som ikke ligger i en dansk indeksafdeling. Og derudover så er der hele beskatningselementet. Vores indeksafdelinger, de er skræddersyet dansk skattelovgivning, mens ETF'erne, jamen de bliver lagerbeskattet efter kapitalindkomstprincipperne. Og det kan være en udfordring, særligt hvis man investerer for frie midler. Vi har en spørgsmål, som er en lavrisiko.